når de er i gang igen. Kommer ikke gå ind på banen. Fortsæt med ud af her. Ja, det jeg tror. Det er en gymnastmand. Ja, det modsatte af en gymnast. Fortsæt med ud af her. Ja, altså en lille stund. 1 minut mere. Kom Emil, fortsæt med ud af her. Godt Emil, så ser vi kan slippe med fødderne. Tak af med fødderne. Okay, Holger. Godt, vi starter igen. Fangler igen her. Det var dig, der var der. Man må rigtig sørge for, at man møder en ny en her. Kom, let's go. Godt, du øver dig her. Ja, kom igen. Der er en af man øver sig her stadig. Jeg ved, at det er svært. Man må ikke give op her, man skal stadig øve sig. Så er det. Brug den selv. Kom igen, Holger. Godt lavet. Kom igen. Brug på det selv her. Madsen, mand! Hvad ser over? Det er godt. Jeg er forbi Ektor. Godt, Holger. Fortsæt med ud her. Godt lavet, drenge. Fortsæt her. I gør det godt. Det er så tæt på, mand. So close. Godt er lige med 50 minutter. Se, sagde vi, mand! Godt lavet, I er fornøjelse. Jeg skal også lige prøve at lave Phoenix-gå. 2 minutter mere her. 2 minutter. Det kan vi sådan, hva'? Skal vi lave et par opstillinger? Ja! Sådan, Holger, mand. Det er ej, mand. Tæt på. Godt, Emil. Godt, mand. Du er ikke inde på banen, eller? Du er ikke inde på banen. Kom igen, mand. Lad os tæt på. Du tror, der er en. Gør det godt. Ja, det er en god tanke. Kom ind, frem, flot. Godt, Emil, mand. Sådan. Sidste minut her. Gør det godt, drenge. I er gode her. Godt øver her. Færdig. Amin, han 2 bolde. Bare bliv stående, bliv stående, bliv stående. Ja, det må vende. Godt. Okay, man spiller bare over efter start med Martin. Aflever skiftbøg. Ja. Ja, let's go. Ja, tag på røringsspil. Aflever på røringsspil. Kom, hurtigt. Du skal holde bolden ude på banen her.
Godt, drenge. I er gode her. Fortsæt til højniveau her. I gør det godt. Nej, kom. Find hurtigt her. Kom. Efter. Kig på. Og pause. Nu her, du gør det efter. Kig her. Kom hurtigt her, kom. Kom hurtigt her, kom. Gør det hurtigt her, kom. Hurtigt. Godt, drenge. Byg ud her. Godt, Gregers. Godt, Erik. Godt, byg ud her. Byg ud. Gør det godt, drenge. Byg ud. Hjælp hinanden i stedet for. Kom. Hjælp hinanden her. I gør det godt. I skal blive ved her. Godt. Godt. Du skal stille jer noget med den gule, Carla. Du skal stå imellem. Godt, drenge. 1 minut mere her. 1 minut. God hold, her. Godt. Godt, godt her. Fortsæt. Godt, drenge. Godt, man. Godt, drenge. Rigtig god. Godt, Gilles. Kom, spil mig en løg her. Kom hurtigt. Go. En løg, spil. Go, go, go. Godt, drenge. Spil her. Det er samme bold, mand. Det er Holger. Godt lavet. Spil hurtigt her, kom. Godt, hvor ikke god her, kom. Felix, mand. Han er også med. Det er godt lavet. Erik også med, mand. Hurtigt spil her, gå. Hold lige ud op her. Og pause. Okay. Vi er tilbage i rækkerne, så 3 1 til hinanden. Hold her. Godt. Kig her. Nu her, så skal man lidt så hurtigt, man kan styre. Kig her. Kig og løb efter. Lidt så hurtigt, man kan ned i den anden ende, okay? Så hurtigt man kan. Bare giv bolden til Amin. Nu lader han så hurtigt, han kan ned i den anden ende, okay? Så hurtigt bare som muligt. Let's go. Kom hurtigt, go. Lidt så hurtigt, man kan. Kom. Hurtigt, go. Gør det hurtigt. Godt, Felix. Kom. Høj bare, kom. Høj bare, kom. Godt, Holger. Top. Godt, mand. Høj, kom, let's go. Høj bare, kom, Gregers. Høj. Godt, så hurtigt vi kan. Det er David. Kom med, hurtigt. Fra den her. Godt, Erik. Top. Høj bare, kom. Det er David. Ja, du må også have nogle løb her. Okay. Go,
Martin. Nu der, kom. Nu der. Lige kom. Godt, dreng. Godt, Erik. Bliv ved her. Bliv ved. Hurtigt, Amin. Hurtigt, Amin. Kom. Godt, drenge. Hurtigt. Go, go, go. Kom, Amin. Skal hurtigt her. Kom. Ja, godt. Jeg ved det. Kom, Amin. Hele vejen. Hurtigt, hurtigt. Godt, Amin. Høj fart, som du godt fint. Kom. Godt fint. Go, ja. Go. Høj fart her, Amin. Go, go. Godt, Amin. Færdig. Bolden med ned i nettet her sammen kejlerne. Ja. Ja, det skal vi tilsætte nu her.